Hej alle sammen, og velkommen til den her video, og velkommen tilbage til min kanal. I dag har jeg glædet mig helt vildt meget, fordi vi skal lave min første video omkring hår. Da jeg både her på YouTube Shorts og på TikTok har postet rigtig mange gange, sådan, hvordan jeg laver en sleek hestehale eller en sleek knold, og det bliver set virkelig mange gange, og jeg får rigtig mange spørgsmål på, hvad jeg bruger, hvordan jeg gør, om jeg har nogle tips og tricks. Så jeg tænkte, hvorfor ikke samle alt sammen i én video. Så det, der kommer til at ske, det er, at jeg hen over nogle dage kommer til at vise tre forskellige hairstyles med den her sådan sleek teknik, og jeg kommer til at vise de forskellige måder, jeg gør det på, og hvilke forskellige produkter jeg bruger. Så i dag skal vi altså starte med at lave en helt normal sleek hestehale. Det, jeg tænker, det er et meget godt grundlag lige at starte videoen på. Og her er det altså oftest bedst at bruge fedtet hår. Jeg vaskede dog mit hår i går, fordi det passede ikke ind i min hair schedule, men vi gør det alligevel. Og de dage, jeg plejer at lave en sleek hestehale, det er som sagt, når mit hår er lidt ulækkert. Eller hvis jeg skal noget, hvor jeg skal være udenfor en hel dag, fordi jeg har naturligt krøller, så det vil sige, hvis det regner eller blæser meget, så kan jeg bruge nok så meget hårlak, jeg kan glatte mit hår nok så meget, så kommer krøllerne stadig frem. Men hvis man fyrer noget jelly og op i en hestehale, så rykker det sig ikke. Så det er super smart. Og i dag, der skal jeg så til Bornholm med min far, så jeg ved, at vi skal på en færge, og vi skal måske til Hammershus. Og jeg vil gerne have mit hår pænt hele dagen, så det er altså derfor, at vi skal have lavet en sleek hestehale. Og nu har jeg vist den her nogle gange her, og det er altså den gel, jeg rigtig godt kan lide at bruge. Det er den her Eco Gel, som altså kan købes i normal til under 50 kroner, mener jeg nok, det er. Jeg ved, man kan få rigtig mange forskellige farver, hvor de hver og en kan noget forskelligt. Jeg har fået anbefalet den grønne rigtig mange gange. Men jeg har altså ikke tur at prøve det nu, fordi jeg ved, at den her bare fungerer for mig. Alle de produkter, jeg bruger, kommer jeg selvfølgelig til at skrive ned i beskrivelsesboksen, så I kan finde det hele, og også de børster eller redskaber, jeg bruger. Men jeg tænker egentlig bare, at vi skal gå i gang. Det, der er essentielt at starte med, det er altså en midterskilning. Og det har jeg allerede. Nogle gange den midterskilning, man sådan har, når man har løst hår, er ikke nødvendigvis den, man godt vil have, når ens hår skal op. Nogle gange er min nemlig sådan ret skæv, men jeg føler, at den er måske egentlig meget god, så den lader vi altså være. Og så er der faktisk to måder, jeg plejer at gøre det på. Enten tager jeg to totter fra, laver en hestehale, og så slikker jeg dem her tilbage. Men det er meget sjældent at gøre det, så jeg tænker egentlig bare at vise den, jeg sådan bruger allermest. Så jeg starter altså med at tage noget gel, og så sådan en her. Børste. Den her er altså fra M Cosmetics og købt i Matas. Det skal være sådan en børste, der har sådan lidt hårde børstehår, eller hvad man siger. Det jeg så gør, det er, at jeg tager noget gel. Jeg kan godt lide at lægge det op i låget, for så er det lidt nemmere at få fat i, og så ved man også ligesom, hvad man har at gøre med. Og så starter jeg egentlig bare oppefra og sådan slikker tilbage. Og her prøver jeg at ramme så meget hår som muligt, sådan, så man får sat det rigtig godt. Så når mit hår cirka ser sådan her ud, så tager jeg en elastik frem. Og dem har jeg bare købt i Primark. Det er sådan nogle her rimelig basic elastikker. Og jeg kan godt lide at bruge nogle, der sådan er okay tæt på min hårfarve. Det er den her overhovedet ikke, men dem der er den her farve. Og så tager jeg den her børste. Jeg ved faktisk ikke, hvad man kalder sådan en her, den er købt inde på Lyko. For den synes jeg er rigtig god til sådan at få fat i håret og ligesom sådan kunne dreje det om i min hestehale. Så jeg tager op, som hvis jeg skulle lave normal hestehale, og så begynder jeg egentlig at køre om og ligesom glatte det ud. Jeg tænker, det er nemmere, at I ser det, end at jeg prøver at forklare det. Men jeg kører egentlig også håret op nedefra, så man også prøver at få de der buler ud, der er under hestehalen. Og den her proces behøver ikke at være perfekt, fordi der kommer rigtig mange rette runder. Det er virkelig sådan en trusted process hairstyle, føler jeg. Men jeg kører egentlig bare ned der, hvor de sådan største buler er. Og det, jeg synes, det er sværest, det er heroppe. Jeg ved ikke, om I kan se. Der er det, som om det sådan er never ending. Når det så ser nogenlunde ud, så tager jeg min elastik omkring håret. Og så skal vi til at sådan rette det. Og der går jeg så tilbage til denne her børste og tager noget mere gel på. Og så kører jeg på. Og jeg kører bare det hele tilbage, så der kommer til at ligge en masse sådan buler her. Men dem rærer vi altså ned i selve hestehalen. Så det skal man ikke være bange for. Og så skal vi jo heller ikke glemme det hår, der er nede i nakken. Så har vi jo alle de her. Og der kan jeg faktisk rigtig godt lide at bruge en lille børste. Man kan sagtens også bruge den her. Men jeg synes nogle gange, den får fat i for meget hår, hvor jeg godt bare vil have fat i det hår, som ligger og generer heromme. Men det er egentlig bare sådan lidt en sjov præference, jeg måske har. Den anden fungerer også fint. Der tager jeg som sagt bare lige der, hvor de der buler er ret ned til. Og lad os se her, en tålmodighed virkelig kommer på prøve, fordi det kan tage rigtig mange af de her sådan rette runder. Nu skal vi lige mærke. Er jeg faktisk allerede færdig? Det er sådan lidt en vurderingssag, fordi at man kan jo altid forbedre den, men det er også, hvornår synes man er færdig. Og jeg synes faktisk, det her er rimelig okay. Jeg tænker, vi er rigtig mange, der har en masse små babyhår. Og der kommer den her altså til undsætning. Den er virkelig, virkelig god. Det er Got to be Glued. Og den er jeg sikker på, I har set og hørt om. Man kan også få den i en lille sådan mascaraform, som man kan bruge til at rette ens kanter med babyhår. Men jeg har egentlig bare den her, og så sådan en lille spoolie-børste. Der kan jeg godt lide at tage noget af det her Got to be Glued på børsten, og så køre herop, hvor mit hår godt kan stritte lidt nogle gange. Og så hernede omkring ørerne.
Så når jeg synes, det ser nogenlunde ud, så tager jeg altså min hårlak. Og jeg elsker at bruge den her fra Swatch Cuff, der hedder Poly Swing. Og jeg synes bare, at det der, den holder helt vildt godt. Og den her er også super billig, den kan man også købe i normal, ved jeg. Men jeg tror faktisk, man kan købe den lidt alle steder, også i Føtex og Netto. Det jeg så gør nu, det er, at jeg lader mit hår tørre. Det vil sige, at jeg lige lader det sidde, uden jeg piller ved det. Fordi jeg har stadig nogle steder, jeg godt lige vil rette. Men det er altså nemmere at rette de der små ting, når det andet er tørret ind. Fordi så rykker det sig ikke så nemt. Det vil sige, at hvis du gerne vil rette en bule her, så kommer du ikke til at ødelægge det, der er foran. Så det vil jeg lige gøre, og så kommer jeg tilbage. Der er lige gået 10 minutter, og mit hår har fået lov til at sætte sig lidt. Det vil også sige, at der kommer de her sådan gaps nogle steder i håret, som jeg gerne lige vil rette. Så der tager jeg egentlig bare min spule og ligesom kører igennem for at samle håret. Det jeg egentlig også gerne vil gøre nu, det er lige rette de buler, der er her. Jeg har virkelig sagt buler mange gange, men jeg kan ikke undgå det. Så det gør jeg egentlig lige. Jeg har fået rettet lidt på den, og nu er jeg altså blevet tilfreds og synes dermed, at min hestehale er færdig. Et lille tip til altid lige at have i tasken, det er altså en brow gel, og det kan være hvilken som helst brow gel. Jeg bruger bare min Benefit 24 Hour Brow Setter, fordi at ens ender her kan godt begynde at blæse lidt op i løbet af dagen, og så er det altså meget rart lige at kunne rette dem lidt. Men ja, det er sådan, jeg laver min sleek hestehale, og som I godt kan se, så er det lidt en proces, men det er så meget det værd, fordi man har bare flot hår hele dagen. Men ja, jeg håber, jeg fik lidt inspiration til, hvilken metode jeg bruger, hvordan jeg gør, og eventuelt også, hvilke produkter jeg bruger. Som sagt, kommer der to flere hairstyle til den her video, så vi ses egentlig bare til næste hairstyle. Velkommen tilbage. Det er nu blevet fredag den 13. Og i dag skal jeg vise jer en anden sleek hairstyle, og i dag bliver altså den, der hedder half up, half down, tænker jeg. Fordi jeg vil nemlig vise jer, hvordan jeg laver denne her. Og den synes jeg er genial til de dage, hvor man godt vil have håret væk fra ansigtet, men man godt stadig vil have det lidt ned og se lidt cute ud. Så jeg tænker egentlig bare, at vi går i gang. Og endnu en gang skal vi egentlig bruge denne her gel. Og fremgangsmåden er egentlig meget lig den anden. I dag så skal vi bare ikke have gel herfra under. Ligesom sidst starter jeg altså med at køre gel heroppe i toppen. Så endnu en gang påfører jeg gel i håret og kører tilbage. Men stopper med at gå længere ned, når jeg når øret. Og det gør jeg selvfølgelig på begge sider. Og der bruger jeg denne her børste fra M Cosmetics. Når jeg så cirka har fået sådan den her mængde gel i håret, så tager jeg mine fingre og kører dem tilbage, så jeg ligesom deler mit hår i to. Og her tager man jo selvfølgelig bare så meget, som man ønsker. Og så skal vi have i gang med den runde børste her, hvor jeg så endnu en gang prøver at udjævne de her buler. Og den her er faktisk ret svær i forhold til en normal hestehale, synes jeg, fordi at der er jo alt det løse hår, som rigtig gerne vil med op i hestehalen, men man ligesom skal prøve at få det væk. Så det kræver noget tålmodighed, men det er virkelig det værd, fordi resultatet er så cute. Jeg er allerede træt i armene. Nu synes jeg sådan, at jeg har fået ordnet de værste buler, så jeg skifter altså til den lille børste, som er lidt mere præcis til sådan at nå de steder. Ligesom for eksempel her, hvor jeg godt lige vil have udjævnet håret. Så det er egentlig nogenlunde samme proces som med hestehalen, dog at man kun skal bruge halvdelen af håret. Så får jeg lavet en lille hestehale, og så ser det sådan her ud indtil videre. Men jeg er stadig ikke helt tilfreds med situationen heroppe, så jeg går altså ind med den her børste igen, og så lidt ekstra gel, og så udglatter jeg ligesom mit hår. Ser det lovende ud, det her måske? Det er altid spændende. Jeg synes faktisk, at jeg er meget tilfreds med den her. Men nu tager jeg altså min brow gel og sætter min babyhår. Sidste gang brugte jeg den her, det vil jeg også gøre igen. Men jeg kan ikke finde min spule. Vi bruger den her, men det fungerer også. Og der sætter jeg egentlig meget sådan her bag ørerne. Og så op her ved min midterskilning. Og ellers bare de steder, hvor at ens babyhår ligesom stritter op. Når vi så har fået styr på selve opsætningen, så vil jeg egentlig gerne gøre noget med det hår, der ligesom hænger nede. Så jeg har lige startet mit glattejern, og tænker faktisk, at jeg vil krølle mit hår. Så kommer der lidt mere volumen, fordi det kan godt se sådan lidt dødt ud, når der bare hænger halvdelen af håret nede. Så jeg starter egentlig bagfra med nogle totter, som jeg egentlig bare krøller på den her måde. Og der er det jo egentlig bare at krølle med den metode, man godt kan lide, og jeg kan rigtig godt lide at gøre det med et glattejern. Så jeg sætter glattejernet op på, og så twister jeg, imens jeg trækker det ned af håret. Og bliver egentlig bare ved med at twiste. Når jeg er nået til bunden, så kan jeg godt lide at rulle det op. Og lige holde lidt tid. Og så give slip igen, og så får man sådan en fin slangekrølle. Så det gør jeg egentlig bare på alt mit hår. Så har jeg fået krøllet alle mine totter og også selve hestehalen. Og det skal vi selvfølgelig lige have sat med noget hårlak. Og også selve opsætningen.
Og det er egentlig bare sådan, jeg laver min half up, half down sleek hestehale. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal kalde den. Og jeg synes egentlig, at den er super cute. Og jeg er som sagt meget rar at have de dage, hvor man godt vil have hår væk fra ansigtet, man godt stadig lige vil have noget af det nede. Så ja, det var egentlig sådan, jeg lavede det her hår. Og så har vi egentlig kun én tilbage, og den glæder jeg mig rigtig meget til at vise jer, så den kommer her. Hej. Det er lidt sådan akavet på en eller anden måde, fordi for mig er det flere dage siden, jeg er opdateret, og for jer er det et sekund siden. Men i dag er vi altså nået til det sidste look, hvor at vi ikke skal bruge gel, som vi har brugt det to andre gange, men i stedet noget hårmus. Jeg fik nemlig en kommentar på min TikTok for noget tid siden om, at man kan bruge hårmus, lige så vel som der også er mange, der er begyndt at bruge hårmasker. Det har jeg dog ikke prøvet nu, det kan være, at vi skal prøve det en anden dag. Men der begyndte jeg altså at prøve at bruge hårmus, og det har jeg været ret vild med. Dog kan jeg godt lide det til de dage, hvor den skal sidde lidt mere løst, og i dag skal vi lave en knold, og når jeg laver en knold, behøver det der at slikke noget, ikke at være helt tight for mit vedkommende i hvert fald, som når man for eksempel laver en hestehale. Giver det mening? I så fald, i dag skal vi lave noget med mus. Og som I nok kan se, så har jeg hårbånd på, fordi mit hår er very nasty. Så det skal vi rette op på i dag. Altså, prøv at se. Det kan vi ikke leve med. Så som altid, så starter vi lige med at lave en midterskilning. Og alle de her looks, jeg har vist, kan man selvfølgelig også lave uden en skilning, men fordi jeg har en lidt stor pande, så kan jeg godt lide at have en midterskilning. Er vi tilfredse? Det er sgu fint. Det var faktisk lidt meget. Jeg kørte bare i håret, og nu har jeg lagt makeup, så jeg prøver så vidt muligt ikke lige at få det i ansigtet. Men jeg kørte egentlig bare igennem, indtil det hvide er væk. Ej, jeg sagde, jeg ikke skulle ramme. Damn it. Jeg får samlet op min hestehale, og så tager jeg min elskede børste, og lige tager de største buler, og lige retter ud. Ligesom jeg har gjort alle andre gange. Det var egentlig ret nemt. Nu tager jeg den her børste, og så kører jeg egentlig den igennem. Jeg synes egentlig, allerede nu, det kan I måske også fornemme, så er det lidt lettere at gå til, når det er, man bruger gel. Nej, det hedder det ikke. Hårmus. Og vi kører også under hestehalen her. Men nu tager jeg to elastikker, og så laver jeg egentlig bare en knold. Og jeg kan godt lide sådan en messy bun. Sådan en her. Der er mange, der tager, har jeg set, og laver en hestehale først, og så snor deres hår rundt om. Men jeg føler ikke, at jeg har tyk nok hår til, at det ikke vil blive andet end sådan en lille pølse. Og det har jeg altså ikke lyst til. Det var da meget nemt. Vi skal lige rette kanterne, så endnu en gang har jeg fundet den her frem. Og jeg har fundet min spule forleden, og nu ved jeg ikke, hvor den er igen. God damn it. Vi leder lige. Jeg fandt den. Så jeg får lige skudt noget af det her ud. Og så kører vi det bare lige igennem. Og fordi min knold allerede er lidt messy, så synes jeg altså ikke, det gør noget, at der lige er sådan nogle små dimser, der sådan lige buler lidt ud. Bare det overordnet set ser godt ud. Og det synes jeg, det gør. Vi sætter lige det hele med noget hårlak. Og så er jeg færdig med min knold. Jeg er helt i chok over, hvor hurtigt det gik. Altså, wow. Så det her var altså det tredje og sidste look med den her sleek hairstyle. Og jeg håber, I synes, det var hyggeligt at se med og har fået noget inspiration. Og jeg har vist nogle forskellige teknikker og nogle forskellige børster. Og jeg vil selvfølgelig skrive navnet på det hele ned i beskrivelsesboksen. Og hvis man er mere til mus, mere til gel, mere til hårmasker, så er det jo bare det, man gør. Men jeg vil i hvert fald bare vise jer de teknikker, jeg bruger, og de tanker, jeg gør mig, når jeg laver det. Og så håber jeg, at det har lært jer en ting eller to, eller i hvert fald bare synes, det var hyggeligt at se med. Hvis I synes, det, må I i hvert fald rigtig gerne give videoen et like og subscribe til min kanal, og så ses vi bare i min næste video. Hej hej.